Se, det er ofte meget små ting, som er medvirkende til at opklare en forbrydelse. Og det er absolut ikke blevet nemmere for forbryderne at undgå opklaring. Med al den genteknologi og hvad ved jeg, som politiets teknikere har til rådighed i dag. Den sag, som jeg vil fortælle om i dag, det drejer sig om mordet på en kvinde i Gerbrandsvej ude på Amager i 1950. Den mand, som han anholdt, sigtet for mordet, han nægtede hver kendskab til sagen. Og det var sådan nogle små cigaretskud som det her, som faktisk var årsag til, at man kunne få ham dømt. Alma Larsen var 38 år. Hun var gift med en bådsmand på langfart, da hun den 17. september 1951 gik på værtshus på Amager. På værtshuset Bommen i Sverigesgade traf hun den mand, som få timer efter blev hendes morder. Alma Larsen mødte på et værtshus på Amager den 10 år yngre Enok Hansen. Og efter de sammen havde turneret rundt på mange af de små søde værtshuse ude på Amager, så inviterede hun ham med hjem til Gerbrandsvej nummer 10. Parret havde det sikkert ganske hyggeligt, i hvert fald i starten. Hun er inviteret på kaffe, og mens kaffen blev lavet, så gik hun ind i soveværelset og klædte om til noget mere komfortabelt. Og så tog hun en housecoat henover. Der blev sat en plade på grammofonen. Enok Hansen fik det med varme og hængte sin jakke over en stol. Det blev begyndelsen til dramaet. På et tidspunkt så skulle Enok Hansen på toilettet. Og så benytter Alma Larsen tidspunktet til at se hans tegnebog, der var faldet ud af lommen på jakken, og der finder hun to billeder af kvinder. Da Enok Hansen kommer ind igen, så ser han, at hun står med disse billeder, og så forklarer han, at det ene billede er hans kone, og det andet billede er en veninde. Og hun er åbenbart lidt i krigsstemning, for hun siger, så hun synes mere, at de to billeder ligner billeder af et par ludere. Og det bliver jo Enok Hansen jo selvfølgelig lidt fornærmet over, og siger, at hans kone i hvert tilfælde ikke ville invitere fremmede mænd hjem i sin lejlighed midt om natten. Det, der startede som et verbalt slagsmål, endte med drab. Enok Hansen holdt først Alma Larsen for munden, for at få hende til at tie stille. Men han kvalte hende derefter med de bare hænder. Klokken 10 minutter over 4 om morgenen, så ringer der en mand til Falks Redningskorps og meddeler, at der ligger en kvinde, kvalt kvinde oven i købet, i en lejlighed på Amager, og han opgiver en adresse, som ikke findes. Men Falk-folkene er vant til den slags togesnak, så de finder ud af, at det må være på Gerbrandsvej nummer 10. Politiet fandt Alma Larsen i lejligheden. Hun var død og var iført undertøj, strømper og sutsko, og over det havde hun en housecoat. På bordet stod der to kopper, kaffekopper, den ene halvt fyldt med kaffe. Ret hurtigt fandt man ud af, at Alma Larsen havde været en tur i byen om aftenen og om natten der, og hun på det seneste var set sammen med en mand ved navn Enok Hansen. Samme dag, kl. 3 om eftermiddagen, så anholdt man Enok Hansen på et værtshus i Torvegade, og han nægtede naturligvis et hver kendskab til drabet. Det var i dette halvfyldte askebæger, at anklagemyndigheden fandt det afgørende bevis. Der blev fundet i alt 8 cigaretskod fra henholdsvis Kings og Lucky Strike. Politiets tekniske afdeling konstaterede hurtigt, at spyttet på disse stammede fra to personer med forskellige blodtyper. Præcis svarende til blodtyperne hos Alma Larsen og Enok Hansen. Den 3. september 1951, altså næsten et år efter dramaet i Gerbrandsgade, der idømmer Højesteret Enok Hansen en straf på 6 år og 8 måneder. Nytårsaften, 2 år og 3 måneder efter, der bliver Enok Hansen løsladt, prøveløsladt. Men her slutter historien desværre ikke. Præcis 2,5 måned senere forsøgte Enok Hansen endnu en gang at kvæle en kvinde. Det foregik i trappeopgangen her i ejendommen Gasværksvej nr. 19 på Vesterbro i København. Herefter blev han idømt psykopatforvaring for livstid, som det hed dengang. Og jeg kan fortælle jer, at disse cigaretstumper der, som var medvirkende til opklaring af sagen, dem gemmer vi her på museet bag glas og ramme.
Se, alle kender jo her historien om Bonnie and Clyde, det amerikanske gangsterpar, som drog hærgen igennem staterne derovre. De elskede jo sikkert hinanden, og de deltog begge to i en række bankrøverier og kup hele vejen ned igennem, indtil de mødte deres endeligt i et blodigt crescendo. Denne her stok, som jeg har her, det er en sort bambuspind, og der har været en oppustet ballon her, som vi ser for enden, og det er... Den hører til en sag, vi kalder for ballonrøveriet. Og det er vel nok noget af det nærmeste, vi kan komme til en dansk Bonnie and Clyde-sag. Den 23. august 1968 fandt der et usædvanligt bankrøveri sted i Handelsbankens filial på Frederikssundsvej i København. Bag røveriet stod en mand og en kvinde, som i det efterfølgende ville blive kaldt for Hans og Grete. Se, flasken her spillede også en stor rolle i den sag. Alle troede dengang, at den indeholdt nitroglycerin, som er et meget sprængfarligt stof. Det eneste, der vidste klart besked, det var jo selvfølgelig Hans og Grete, som havde anbragt den i banken. Det lykkedes Grete at få placeret flasken i bankens vindue ud mod Frederikssundsvej, mens Hans i mellemtiden satte den sorte bambusstok fast i vinduet i en trappeopgang på den anden side af gaden. For at sikre konstruktionen mod nysgerrige, blev bambusstokken forsynet med en oppustet ballon og et skilt, som fortalte, at der var tale om forureningsprøver. Herefter ringede Hans op til banken, fik bankudstyren i røret og gav ham følgende besked. I et vindue står en flaske med nitroglycerin, og hvis du kigger ud af vinduet, kan du se et geværløb i opgangen overfor. Hvis du ikke gør nøjagtigt, som jeg siger, bliver flasken skudt i stykker, og banken sprængt i luften. Hans forlangte herefter 500.000 kroner, plus hvad banken lå inde med i udenlandsk valuta. Bankbestyren blev også truet med, at hans private hjem og familie skulle blive sprængt i stumper og stykker, så han var meget nervøs og valgte faktisk at aflevere pengene, og en af hans unge piger gik så med pengene i en plastikpose over på den anden side af gaden, hvor røveren tog den og løb sin vej. Ja, da politiet så kom til stede og fandt ud af, at denne her snigskytte, der stod deroppe, simpelthen var bare en sort bambuspind med en oppustet ballon, ja, og at selve flasken med nitroglycerin kun indeholdt vand, ja, så synes man jo altså, at man kunne grine af det. Selv politiet grinede med, men det var jo alligevel en alvorlig sag. Banken lå kun inde med 190.000 kroner, men det var også en anselig sum i 1968. Politiet var på bar bund. Det eneste, man havde, var et sparsomligt signalement af en middelalderende mand og en kvinde i en tyrkisk dragt. Da de tre år senere blev afsløret, så var det ikke på grund af ballonrøveriet. Det var på grund af et andet røveri, som senere kom til at hedde Tuborgrøveriet. Den 16. august 1971 iførte Hans sig falsk skæg, en amerikansk hat og supplerede udstyret med en injektionssprøjte, to aspiriner, en walkie-talkie lavet af en gammel legetøjsbil og en bilantenne, og med dette udstyr kidnappede han Tuborgs daværende direktør, Viggo Rasmussen. Han spildte Tuborg-direktøren ind, at han var medlem af den palæstinensiske terrororganisation Al-Fatah. Hvis han ikke fik 250.000 dollars, ville han springe både direktørens private bolig og bryggeriet i luften. Hans tvang direktøren til at køre hjem til direktørens bolig i Hellerup, og derfra ringe til en underdirektør i Tuborg og pålægge ham at skaffe disse mange dollars, som bekrævede. Det var en vanskelig opgave for den underdirektør, for han måtte gå ikke mindre end tre banker for at få dollars nok til det store beløb der. Husk på, sådan 250.000 dollars, det var faktisk på det tidspunkt med den danske mønt cirka 1,8 millioner danske kroner. I mellemtiden kørte Hans rundt i Hellerup med Viggo Rasmussen som gidsel. Under køreturen talte den formodede terrorist flydende engelsk og underholdt blandt andet med terrorberetninger fra Al-Fatah. Og man kan sige, at direktøren havde ikke nogen som helst grund til at betvivle, at det virkelig var en terrorist, han havde med i bilen der. Da direktøren havde fået de mange penge af underdirektøren, så kørte de videre rundt i byen i den store Jaguar, indtil de kom til Østersøgade, hvor Hans bad direktøren om at stå ud af vognen og tage en taxa hjem. Hans fortsatte med vognen og mødte så med sin Grete på Israels Plads, hvor de skiftede til parrets private vogn. I den kørte de så op i Nordvestjylland til Rudvedeby, til et pensionat der, hvor de havde deres bopæl. De efterlod sig absolut ingen spor, og politiet stod stadigvæk på bar bund.
Det blev et økonomisk mellemværende i Sverige, der satte det danske politi på sporet af Hans og Grete. Parret havde tidligere haft et hestestutteri i Sverige, og herfra var de flygtet med en stribe kreditorer i hælene og var blevet efterlyst gennem Interpol. Med pengene fra Tuborg-røveriet i lommen, så tog ægteparret afsted til Sverige, hvor de opsøgte en sagfører og deponerede et beløb der, som de skyldte derover til forskellige kreditorer. Sagføreren sørgede så for, at den efterlysning, der var på den på Interpol, blev slettet, og de tog så tilbage til Danmark igen. Denne aflysning på Interpol, den undrede en dansk kriminalmand sig noget over, og da han satte sig i forbindelse med svenskerne og fik signalement af de pågældende, der havde været hos sagføreren, så passede det signalement påfaldende med det signalement, man havde i forvejen på ballonrøveriet. Det danske politi fandt parret på Hotel Norden i Haderslev. Parret blev anholdt midt om natten, og uopfordret tilstod Hans grædende, at han var den efterlyste Tuborg-røver. På parrets værelse fandt politiet 700.000 danske kroner. En del af det oprindelige udbytte havde man blandt andet brugt til at købe en lystgård i Sønderjylland, hvor man havde drømt om at trække sig tilbage. Der var nu alligevel en lille smule Bonnie og Clyde over hele historien, for Grete tilbød at tage sin samme straf, som hendes mand skulle have for disse to røverier. Sådan gik det nu ikke, for retten fandt ud af, at han skulle have 12 år, og hun skulle have 4 år. Jeg vil gerne fortælle om en sag, som gik hen og blev en helt myte i dansk kriminalhistorie. Det specielle ved sagen var, at det blev en helt sport på københavnske værtshuse at fortælle, at man var morderen, eller at man i hvert fald vidste, hvem det var. En ung taxavognmand blev myrdet og frastjålet sine penge. Det her rovmord, det fandt sted ved Damhussøen uden for København, og det fik derfor naturligt nok tilnavnet Damhusmordet. Klokken lidt i 6 om morgenen, den 8. maj 1922, var en ung mand på vej på cykel på arbejdet. På en mark ved Annexgårdsvej tæt ved Damhussøen kom han forbi en holdende taxa. Chaufføren havde et stort hul i baghovedet, skudt ned bagfra. Politiet kom omgående til stedet, ledsaget af kredslægen, som kunne konstatere, at drabet havde fundet sted klokken 3 om morgenen. Den dræbte var den kun 27-årige taxavognmand Carl Marius Jensen. Se, denne typiske chaufførkasket, som jeg har i hænderne her, det er det eneste, der er tilbage efter dette modbydelige rovmord. For rovmord, det var det altså. Han vil med mordet der frarøvet en pung med 300 kroner i. Politiet fik en masse henvendelser fra folk, som mente at vide med sikkerhed, hvem morderen var. Og ret hurtigt begyndte kriminalfolkene at koncentrere sig om prostitutionsmiljøet i København. Det var dengang i nogen grad centreret omkring Dannebrogsgade på Vesterbro. Politiet havde få spor at gå efter i den dræbte hyrevogn. Det mest interessante var en brun pakke bundet sammen med sejlgarn. I den fandt politiet et par arbejdsbukser med røde pletter og maling og en læderrem med metalspænde. Dette spor skulle senere føre politiet så langt væk som til New York. Men inden vi kommer så vidt, så skal vi tilbage til værtshus- og prostitutionsmiljøet i København. Her støtter kriminalbetjentene på noget så eksotiske navne som Musse Gadedreng, som før var en pige, Christian Hestehoved og mange af samme slags. En af pigerne fra Dannebrogsgade meddelte til en af sine kunder, da hun var i godt selskabelig overridset tilstand, at hun havde kendskab til damhusmorderen, men at hun aldrig nogensinde ville fortælle, hvem det var. Men næste dag så gik kunden alligevel til politiet og fortalte om sin viden, og pigen blev anholdt. Hun erklærede nu, at hun ikke havde noget kendskab til noget af den slags ting der, men det medførte alligevel, at hun blev anholdt, og ligeledes anholdt med Musse Gadedreng, hvis borgerlig navn for øvrigt var Karen Andersen. Og Karen Andersen der fortalte jo så med det samme, at hun ikke havde noget som helst kendskab til damhusmordet. Der var nu næsten gået 3 år efter rovmordet på taxavognmanden. En toller i Københavns Havn
fandt pludselig ud af, at han vidste, hvem der ejede pakken med arbejdstøj, der var blevet fundet i den dræbtes vogn. Han hed Sven Mattel, var sømand og boede i New York. Her blev han anholdt, og to danske kriminalbetjente sejlede til Amerika for at hente ham. Det var en sensation. Musegadedrengen fik omgående vist et billede af sømanden og erklærede med det samme, at det var morderen. Hele Danmark holdt vejret, da DFDS-damperen Oscar den anden lagde til i Københavns Havn med den sigtede sømand og de to kriminalbetjente ombord. Svend var dog ikke morderen. Han havde ikke noget alibi, men til alt held for ham, så dukkede der et gammelt brev op fra en tante i Frederikshavn, og det dokumenterede, at han tre år før på selve mornatten havde foretaget sig noget så uskyldigt som at spise stegte duer i Frederikshavn. Den 22. april 1925, så kunne Svend Mattel fordæret retten som en fri mand, tiljublet af en stor skare nysgerrige. Det er nævnt, at det i årene efter damhusmordet var almindeligt, at værtshusgæster ofte pralede med, at de enten selv var morderen, eller at de vidste, hvem det var. En af dem blev en dag anholdt af politiet og i stærkt beruset tilstand bragt til afhøring. Mandens navn var Moritz Andersen. Moritz Andersen var stor i slaget. Jo, det var rigtigt nok. Det var ham, der var damhusmorderen. Og han var faktisk stolt af, at musegadedreng kunne tige stille med det i så lang tid, over tre år. Ganske så trak han hele tilståelsen tilbage næste dag, da han blev ædru. Men politiet sikrede sig ham, og ligeledes sikrede de sig musegadedreng og hendes veninde, Gudrun Olsen. Alle tre besigtet for mordet på taxavognmand Carl Marius Jensen. Det indrømmet, at selve rovmordet var blevet planlagt på et værtshus på Nørrebro, som hed Den Fingerløse. Men de kunne altså ikke blive enige om, hvem der havde skudt på Carl Marius Jensen. Det første mord på en hyrevognschauffør i Danmark endte med at blive et stykke retshistorie. De blev alle tre dømt på indicier, og de blev også alle tre dømt for at have medvirket til drabet, selvom de nægtede. Og selvom de skiftevis beskyldte hinanden for at have begået ugerningen. Karen Andersen, altså musegadedreng, blev kendt skyldig i forsætligt drab og røveri. Det kostede hende 10 års tugthusarbejde. Veninden Gudrun Olsen har slap med den tid, hun havde siddet i varetægt. Og Moritz Andersen måtte tilbringe de efterfølgende 16 år med tugthusarbejde. Forinden nåede han dog at besvime i retten, da han fik læst dommen op. Og kasketten her, det er så det sidste, der er tilbage, som minder om dette grusomme rovmord ved Damhussøen. Vi opbevarer nu her på Politihistorisk Museum. Hypnose, det er jo en mærkelig ting. Jeg personligt har set mange mennesker under hypnose foretage sig de mest besynderlige ting. Men det har altid været for fornøjelsens skyld. Den sag, jeg nu skal fortælle om her, det drejer sig også om hypnose. Men man kan ikke sige, at den var særlig fornøjelig. Den kom til sidst til at koste to mennesker livet. De to pistoler, som jeg sidder med her, de stammer begge to fra et mord, som senere kom til at hedde hypnosemordet. Og med den ene af disse her, der blev to bankfolk dræbt i Landmandsbankens filial på Nørrebrogade i København. Hypnosemordsagen handler om to bankrøverier. Det første fandt sted i en bank i Hvidovre den 23. august 1950. Det andet den 29. marts 1951 i banken på Nørrebrogade. I Hvidovre truede gerningsmanden med en pistol personalet til at udlevere 21.500 kroner. På Nørrebrogade gik det galt. Personalet fulgte ikke de sædvanlige instrukser, og i panik skød og dræbte røveren to bankfunktionærer. Han blev kort efter anholdt. Men da han blev anholdt, så påstod han hårdnakket, at han var blevet hypnotiseret til at foretage dette røveri. Både i Hvidovre og så senere det, som blev til dobbeltdrabet her. Den anholdte, han hed Palle Hardrup. Og den fyr, som jo efter sigende skulle have lokket ham, han hed Bjørn Skov Nielsen. Og de havde mødt hinanden på Horsens Statsfængsel, hvor de så havde interesseret sig meget for hypnose.
Palle Havdrup var dengang 29 år. Han var oprindeligt uddannet værktøjsmekaniker. Da Danmark blev besat af den tyske værnemagt den 9. april 1940, var han medlem af et af de danske frivillige skyttekorps. Senere under besættelsen blev han optaget i det berygtede dansk-tyske Schalburgkorps og efterfølgende i det forhatte hjælpepolitikorps HIPPO. Efter besættelsen fik han en dom på 14 års fængsel for sin indsats som tyskernes håndlanger. Det var som sagt under sit ophold i Horsens, at Palle Havdrup kom sammen med en anden fange, en anden indsat, nemlig Bjørn Skov Nielsen. Og de to begyndte at interessere sig for sådanne emner som sjælevandring og spiritisme og mærkelige religioner fra Østen. Og hypnose kom altså også ind på programmet. Det endte med, at Skov Nielsen faktisk blev en ganske habil hypnotisør. Bjørn Skov Nielsen var 38 år, da hans ven og kammerat Palle Havdrup skød og dræbte de to bankfunktionærer. Han startede sin kriminelle løbebane som ganske ung, og allerede inden han blev indkaldt til marinen, havde han en række betingede domme bag sig. Han blev hjemsendt fra marinen for at afsone en dom på 7 måneder for tyveri. I 1939 meldte han sig som frivillig i den finske hærs kamp mod russerne, men fortiden indhentede ham. Han kom aldrig til Finland. I stedet kunne tyskerne bruge ham, og han blev optaget i Frikorps Danmark. Men også her måtte han opleve den tort at blive smidt ud. Efter befrielsen blev han idømt 12 års fængsel for landsskadelig virksomhed. Allerede i 1949 så bliver de to herrer løsladt fra deres ophold i Horsens. Og kort tid efter så bliver Palle Havdrup gift. Så tilsyneladende så åndede alt fred og ro og idyl. Men bortset fra, at de to herrer, de to gamle sættekammerater der, genoptog deres interesse for det okkulte og ikke mindst for hypnose. Da Palle Havdrup blev anholdt for dobbeltdrabet på Nørrebrogade, så tilstod han med det samme. Og han tilstod også et røveri i Hvidovre året før. Men som han sagde, det var Bjørn Skov Nielsen, der havde hypnotiseret ham til det hele. Knap et halvt år efter dobbeltdrabet på Nørrebrogade blev også Bjørn Skov Nielsen anholdt og varetægtsfængslet i mere end et år før sagen kom for retten første gang. I mellemtiden blev Bjørn Skov Nielsen undersøgt af en række psykiatere, som afgav forskellige lydende erklæringer om, hvorvidt han faktisk kunne have været i stand til at hypnotisere Palle Havdrup til de to bankrøverier med dobbeltdrabet som udgang. Sagen vakte enorm opsigt herhjemme og også i udlandet. Man havde aldrig i verdenshistorien hørt noget lignende. Og der skulle næsten gå 3 år, før der faldt domme i sagen. Palle Havdrup blev anbragt på statshospitalet på ubestemt tid. Herfra kom han ud på prøve i 1967 og døde i 1974. Bjørn Skov Nielsen blev idømt fængsel på livstid, men han fik også lov til at komme ud på prøve i 1967. Forinden så havde han dog uden held forsøgt at overbevise både højesteret og den særlige klageret og menneskerettighedsdomstolen i Strasbourg om, at han ikke havde hypnotiseret kammeraten. Han blev afvist ved alle tre instanser. Til gengæld skrev han en bog under sit ophold i fængslet. Det lykkedes ham at få den smuglet ud og udgivet, og den kom til at hedde Slampert, altid Slampert. Det var naturligvis et forsvarsskrift for ham, men det er nu en ganske spændende og interessant læsning alligevel. Vi har valgt her på Politihistorisk Museum at udstille bogen. En af de mærkeligste menneskeskæbner i dansk kriminalhistorie hed Mozart Lindberg. Han kom til at tilbringe næsten 60 år bag tremmerne. Han regnedes for at være en meget farlig forbryder mod samfundet, og han skulle næsten blive 86 år gammel, før han kom til at mærke friheden. Mozart Lindberg var 16 år gammel, da han blev straffet første gang. Straffen var 20 piskeslag for tyveri af en pung med 300 kroner. Han tilbragte næsten 60 år i fængsel, deraf 40 år i statsfængslet i Horsens, og han var 86 år, da han for sidste gang blev lukket ud i samfundet. Mozart Lindberg brugte denne økse til sin første alvorlige forbrydelse. Med den gennemførte han et røverisk overfald på en natportier på Hotel Kongen af Danmark i København. Natportieren overlevede heldigvis forbrydelsen, og Mozart Lindberg blev meget hurtigt anholdt og blev idømt 16 års tugthus.
Da han endelig slap ud i friheden, så havde han som allerede besluttet sig for en ny forbrydelse. Denne gang gik det ud over en ældre kvinde og hendes datter på sortdomsdoseringen i København. Han troede de to kvinder og bandt dem, og så gennemrodede han deres lejlighed, uden at finde de ting, han var kommet for at hente. Og så forsvandt han, uden at stjæle noget som helst. Endnu en gang så måtte Mozart Lindberg bære tremmerne, og endnu en gang blev han dømt 16 års tugthus. Det var under afsoningen af denne anden dom på 16 år, at Mozart Lindberg planlagde kidnapningen af præsten i Gram. Ved løsladelsen i 1938 var Lindberg 56 år gammel, og politiet var så sikre på, at han ville begå ny kriminalitet, at man besluttede at skygge ham fra det øjeblik, han gik ud af fængselsporten. På få dage skiftede Mozart Lindberg identitet fra at være en tugthusfange til at være chef for det hemmelige internationale og danske politi. Til det formål havde han fremstillet tre imponerende falske dokumenter. Han kaldte sig nu Palle Rosenkrantz, kommandør af Dannebrog, og i første falske dokument blev han til hemmelig dansk politichef, udnævnt af både kongen og justitsministeren. I det andet falske dokument, der bekræftede både kongen og statsministeren og justitsministeren, at Palle Rosenkrantz, alias Mozart Lindberg, var blevet international hemmelig politichef, og det bekræftedes af tredje falske dokument på engelsk, underskrevet af to konger, en premierminister, fem udenrigsminister og så gud også en justitsminister. Med disse flotte dokumenter i hånden, der var Mozart Lindberg parat til at kidnappe præsten i Gram. Samtlige politikreds i landet blev advaret mod Lindberg. Der blev holdt øje med ham 24 timer i døgnet, og man vidste, at han var i gang med at planlægge noget, men ikke hvad. Politiet kunne specielt ikke forstå, hvad han skulle bruge denne kasse til, som han fik bygget hos en tømrer nord for Gram. Den var 2 meter høj, delt op i to rum med plads til flere mennesker. Den 26. marts 1938 slog Mozart Lindberg til igen. Han havde på det tidspunkt været i frihed 1 måned og 2 dage. Nu af tiden havde han benyttet til at ansætte nogle unge mennesker som medhjælpere, og de troede faktisk, de var ansat i det hemmelige politi. Og med kassen på en lastvogn og i en lejet personbil satte man nu kursen mod præstegården i Gram. Her boede pastor Thorkild Philipsen og hans hustru, og ved hjælp af de falske dokumenter lykkedes det Mozart Lindberg at lokke præsten ud i kassen. Her blev pastor Philipsen bundet og udsat for en besynderlig historie om, at chefen for det internationale politikorps, altså Lindberg, skulle forsøge at forhindre en tysk besættelse af Danmark, og at man vidste, at præsten havde visse hemmelige oplysninger. Denne højst besynderlige episode foregik som sagt inde i kassen. Efter at have skældt pastor Philipsen hæder og ære fra, så forsvandt Mozart Lindberg pludselig ud af kassen og gik direkte over i præstegården, hvor han begyndte at fortælle fru Philipsen en fantasifuld historie om, hvorledes hendes mand havde begået underslæb. Det lykkedes pastor Philipsen at vride sig løs fra sine bånd og komme ud af kassen. Først da slog de ventende politifolk til. Mozart Lindberg blev anholdt i præstegården og kort efter idømt psykopatforvaring. Den kom til at vare frem til 1968, altså næsten 30 år. Mozart Lindberg hævdede lige til sin død, at han ikke havde kidnappet præsten for at tjene penge på det, men udelukkende havde brugt det for at indlede samfundets opmærksomhed på, at han var ganske uskyldig i den sag med de to kvinder fra København, og at de 16 år, som han havde tilbragt i fængsel for det, var det rene justitsmord. Anklagemyndigheden derimod mente, at han udover præsten også havde haft planer om at kidnappe en biskop og en bankdirektør, og at han også havde planer om at kræve en løsesum på 185.000 kroner. Der er blevet fremstillet en model af kassen, som blev brugt ved kidnapningen af pastor Philipsen, og den opbevarer vi her på museet. Mozart Lindberg var 86 år gammel, da han blev løsladt, og han nåede at opleve 9 år i frihed, inden han i Malmø døde den 5. juni 1976, 95 år gammel. Igennem 15 år så havde det borende X sat grå hår i hovedet på politiet.
Og hans popularitet steg til uanede højder. Det er vel aldrig nogensinde blevet overgået af andre kriminelle her i landet. Deborah X startede sin karriere som pengeskabstyv i 1916, og har nået i perioden frem til 1931 at gennemføre 58 pengeskabskup med et samlet udbytte på 163 kroner. Jeg var selv kun 10 år gammel, da Deborah X blev afsløret. Og jeg kan godt sige, at 163.000 kroner, det var mange, rigtig mange penge dengang. Det var nemt sammenlignet med et par millioner i dag. Nu er vi heldigvis der i besiddelse af en masse effekter fra den sag, der blev ført mod Deborah X. Blandt andet alle disse politirapporter. Vi har også denne drejebænk, så man ikke sådan uden videre går rundt og flytter på, for den er virkelig tung. Og det var på den drejebænk, han fremstillede det værktøj, som han brugte til de mange pengeskabskup. Navnet Deborah X, det var noget, pressen fandt på. Og det gjorde de allerede, da han havde begået de første 4 indbrud og havde boret de første 4 pengeskabe der. Han brugte nemlig samme teknik. Han borede 4 huller i et krydsform ovenover låsen, og det gjorde han med et 22 mm bor. Der er navnet Deborah X, eller kryds, om man nu vil. Og så lige en ting til. Politiet kunne så nogenlunde regne ud, hvornår det næste indbrud ville komme, hvornår han havde brug for penge igen. For en af opdagernes teorier var jo netop den, at han kun stjal, når han havde virkelig brug for pengene. Og det havde de jo sådan set ret i. Hans borgerlige navn var Julius Fremlev, og han var egentlig uddannet som maskinarbejder. Og det var derfor, han havde sin tekniske kunde, det er klart. Men han havde noget røv med maven. Og det medførte, at han måtte søge sig et andet job. Og så valgte han en grøntforretning. Han var selvfølgelig en dygtig håndværker, men der skal altså også kendskab til at handle med agurker og gulerødder. Og det kendskab, det havde Fremlev ikke. Så forretningen, den gik hurtigt ned ad bakke. Og så måtte han se sig om efter en anden måde at tjene sine penge på. Og det blev til, at han lavede sit første indbrud i 1916. Ja, så den side af sagen havde han sørme også besvær med, i hvert fald i starten. Det første år begik han 11 indbrud, og det gav altså kun et samlet resultat på 4.013 kroner. Det første store udbytte var på 9.000 kroner. De lå i pengeskabet hos det, der dengang hed Grønlands Styrelse. Og herefter fulgte det ene udbytterige pengeskabskup efter det andet. I 1919 nåede han at tømme pengeskabet for i alt 68.716 kroner. Deborah X brugte de penge, han stjal med omtanke. Det skal siges. Han begik ikke den klassiske fejl at slå om sig med pengene. Men da den første grøntforretning gik nedenom og hjem, så måtte han jo se sig om efter andre ting at handle med. Han begyndte at handle med børnetøj, og han handlede med brugte møbler, han handlede med musikinstrumenter. Ja, han handlede ovenikøb med japanske billige varer, men alt sammen med samme resultat, den rene ruin. Den 26. april 1931 var det store bededagsaften. Deborah X havde udset sig en bank i Store Heddinge på Sjælland som sit næste offer. Arbejdet var forgæves. Trods flere timers ihærdigt arbejde, lykkedes det ham ikke at få åbnet bankens pengeskab. Det kom der jo altså ikke nogen penge ud af. Og politiet var klar over, at Deborah X var nødsaget til at forsøge sig igen næste lørdag aften. Over hele Sjælland og i København var politiet på gaden og passede på alle de steder offentlige kontorer, hvor der kunne være tale om, at det næste kup ville finde sted. En halv time før midnat, der patruljerede 2 politifolk foran postkontoret på Rabeks Allé på Frederiksberg.